Er Danmark et demokrati eller et flertalsdiktatur? 10% er udelukket fra at deltage i demokratiet, selvom et demokrati skal have hensyn til mindretal, udtaler Anne Nielsen, bestyrelsesmedlem i SOS Racisme, til netradioen Flygtninge og Fred.dk den 12. juni 2020. Jeg har set en kronik af dig, Anne Nielsen, som medlem af bestyrelsen for SOS Racisme. Du skriver om Danmark er demokratisk. Hvad drejer det sig om? Det drejer sig om, at der er 9,5% af den voksne befolkning, der ikke har dansk statsborgerskab. Og når 9,5% af befolkningen i landet, og det er jo folk, som også betaler skat til Danmark, folk, der bor i Danmark, når de ikke har dansk statsborgerskab og ikke kan stemme til folketingsvalg, så kan man jo diskutere, at Danmark virkelig et ægte demokrati, når en stor del af befolkningen er udelukket fra at deltage i den vigtigste del af demokratiet, nemlig folketingsvalget. Ja, det giver jeg da ret i, fordi hvis man skal snakke demokrati, så er i hvert fald min definition, det er, at alle borgere bør have lige indflydelse på og ansvar for alle fælles anliggender gennem aktiv deltagelse i kvalificeret samtale med det fælles formål at forliges under hensyn til alles interesser og på baggrund af fuld åbenhed om informationer. Ja. Alle er lige, det er jeg helt enig med dig i, men hvorfor tror du det sker, at man har sat 10% udenfor? Det sker, fordi at kravene til dansk statsborgerskab er blevet strammet og strammet og strammet. Der skal gå længere og længere tid, før man kan blive dansk statsborger, og det skal være besværligere og besværligere, og der er meget større krav nu, end der var for 40 år siden, i forhold til, hvor meget dansk folk skulle kunne. Inden vi fik udlændingeloven i 83, så var det sådan set fremmedpolitiet, som afgjorde, om folk kunne nok dansk til at blive danske statsborgere, og det var kun mundtlig dansk, og det var ved, at de kaldte dem nødt til en samtale med politiet. Det var selvfølgelig ret overfladisk grundlag, og det tog for eksempel ikke i betragtning, om folk kunne noget skriftligt dansk. Så der kan man sige, der var kravene ikke særlig store, men på den anden side, så gjorde det jo så, at der var en hel del folk, der kunne få dansk stemmeret. Dengang, der kunne man ikke have dobbelt statsborgerskab, eller det kunne man kun i ganske få tilfælde. Det var noget med tyrkiske statsborgere kunne, og måske nogle enkelte andre statsborgere kunne. Men ellers så kunne man kun få dansk statsborgerskab normalt, hvis man gav afkald på det statsborgerskab, man havde i forvejen. Så man kan sige, det er den lempelse, der er kommet i forhold til at få dansk statsborgerskab. Men på alle andre områder, så er kraven jo strammet meget. Altså det har været sådan, man måtte ikke have gæld til det offentlige, man må ikke have begået større forbrydelser. Men kravet, altså vandelskravet, kravet til ens adfærd med ikke at lave kriminalitet, det er blevet strammet meget. Altså sådan så det kan være bitte små forseelser, der gør, at man ikke kan få dansk statsborgerskab. Det er jo ikke kun noget, der udelukker ligesom folk, der med alvorlig kriminalitet. Det er noget, der vil udelukke ligesom stort set al kriminalitet. Og også de børn og unge, der er vokset op her, de må heller ikke have begået kriminalitet, altså som børn og unge. Også betyder, at de ikke vil kunne få den statsborgerskab, hvis de har noget større kriminalitet. Det vil sige, at man i Danmark, som er så stolte af vores pædagogik, at man ikke tror på, at folk kan forbedre sig længere. Det er en meget konservativ tankegang. Officielt er det jo ligesom et værn om at få folk ind, som er ind i landet, eller få folk i hvert fald til at blive i landet, som er kriminelle, ikke? Og for at de skal have indflydelse, og også for at de kan få indflydelse. Men det er ligesom vandelskravene. En af grundene til, at det er blevet så svært at få dansk statsborgerskab, det er, at det er
svært alene at få permanent ophold i Danmark. I 1980, altså før den her udlændingelov af 1983, der fik man det stort set automatisk, hvis man havde lovligt ophold og fast bopæl i Danmark i mindst 5 år. Så ville man få tidsubegrænset opholdstilladelse. Og så mener jeg, med den nye udlændingelov blev det sat ned til 3 år. Ikke i forbindelse med selve loven, der kan man ikke læse det, men Justitsministeriet udsendte noget vejledning, og det var ligesom deromkring. Det var i hvert fald det lav, man gav efter. Så er kravene siden øget, og det blev så først til, at man skulle have været i Danmark i mindst 7 år, og 7 års lovligt ophold, og så blev det til 8 eller 9 års ophold, som jo altså skulle være lovligt ophold, og der blev stillet en hel masse krav, altså både om dansk prøve 2 eller tilsvarende prøve, og også om, hvor lang tid man skulle have arbejdet, og om, at man ikke måtte have lavet alvorlig kriminalitet. Hvis man søgte asyl, måtte man ikke have noget om asylgrundlaget. Og der var så mange andre ting, der blev stillet krav om. Bare det, at det blev så svært at få permanent ophold, har været med til at afskære rigtig mange for at få dansk statsborgerskab. Ja, har du nævnt det der med, at man ikke måtte være under forsørgelse? Ja, også det. Ja. Det var også med. Ja, og så kan man sige, så har der hele tiden gældt andre regler for EU-borgere, fordi dem måtte man ikke diskriminere mod. De ville kunne få det efter 5 år. Så kommer der noget sagsbehandling. Altså det kan godt tage et års tid i hvert fald at få at vide, om man nu opfylder kravene til dansk statsborgerskab. Og så kommer så selve lovforslaget. Det kan godt tage nogen tid. For eksempel det lovforslag, der var i 2019, det blev ikke vedtaget inden valget, så inden der blev udskrevet valg, så det bortfaldt, og så blev de først vedtaget lige i slutningen af året. Men så blev der lukket ned for grundlovsceremonierne og for håndtrykkene her omkring 11. marts. Så blev de ting lukket ned, og det vil sige, de folk der, som har stået på lovforslaget og er kommet igennem og blevet stemt igennem lige omkring nytår, de har ikke fået dansk statsborgerskab endnu. Det kan de først få enten når der bliver, altså når grundlovsceremonierne er blevet genoptaget, og enten skal der vedtages en lov, og den skal tredjebehandles 18. juni efter planen, om at på grund af coronakrisen, så skal dem, som ikke har været til grundlovsceremoni endnu, og nået at give håndtryk, de skal kunne have lov at komme til en grundlovsceremoni, hvor de så slipper for at give håndtryk, men hvor de skal nøjes med at skrive under på, at de vil overholde grundloven og dansk lovgivning og så videre, og opføre sig respektfuldt og så videre over for Danmark. Så de vil så have ventet i hvert fald måske 1,5 år, måske mere. Mange dem, som så måske en gang i løbet af sommeren, eller måske lige på den anden side af sommeren, kommer til en grundlovsceremoni, og om det så bliver med eller uden håndtryk, eller om man får ophævet håndtrykskravet inden da, det ved jeg ikke, men altså det kan sagtens tage til august eller september måned, ikke? Før man får gennemført de grundlovsceremonier. Det kan også være, at de kan nå at gøre det inden altså i de sidste dage i juni, hvis de har forberedt det inden det. Men der er så meget bureaukrati omkring det, så det tager nok lidt tid, og der er også noget med, at det skal varsles med, altså det skal varsles inden, hvad for nogle dage, der bliver holdt grundlovsceremonier. Ja, jeg er så gammel, og jeg har været gymnasielærer i samfundsfag. Jeg husker dengang, man snakker om at nedsætte valgretsalderen. Der var argumentet for at nedsætte valgretsalderen, som altså blev nedsat fra 23 og efterhånden til 18 år, at man må give de unge ansvar, så begyndte de at interessere sig for samfundet og politik og for alle sammens fremtid. Det var den rigtige måde, så derfor skulle man ikke marginalisere sig så meget for, hvad de kunne, da man gav dem stemmeret. Når man ser det som en vej til at blive gode danske statsborgere, altså learning by doing, som
Julie sagde. Og det her, det er jo lige det modsatte. Man frakender dem alle mulighed for at udvikle sig, og ved at diskriminere de første 10 år, så fortæller man dem jo, at de ikke er rigtige danske statsborgere. Vi tror ikke på dem heller. Vi tror ikke give dem noget. Vi tager det fra dem. Og det, du skriver med de 4 år, inden man kan få valgret til byrådet, det var tidligere 3 år. Man altså skærpet alle vejene, fordi det var jo så, at man begynder at lære noget. Ja, jeg forstår ikke mine landsmænd længere. Det har gået frem og tilbage mellem 4 og 3 år, ikke? Fordi da der var Helle Thorning-Schmidt-regeringen, så blev det sat ned til 3 år igen, og i forbindelse med paradigmeskiftet, så blev det 4 år, ja. Ja, og med det brede flertal, så ser det så hardt ud. Ja, det ser sort ud, men spørgsmålet er, om det bliver ved at være så bredt det flertal for at holde udlændingen uden for demokratiet. Det ved jeg så ikke. Der har på et tidspunkt har der været et forslag fra Alternativet om, at man skulle, fordi det nu var så længe, at før man kan få den statsborgerskab, at man skulle kunne stemme til folketingsvalg uden at have den statsborgerskab. Men jeg tror ikke, det vil komme igennem, fordi der er jo nogle partier, der har det godt med, at udlændingen ikke har stemmeret, og så er der andre, der gerne vil have, at udlændingen har stemmeret. Nogle af de partier, som får en del stemmer fra udlændingen, det er måske Radikale Venstre og Enhedslisten, og måske også Alternativet. Jeg ved ikke præcis med SF. Måske også dem. Men det er nok det, og de andre partier, de har kørt mere på Danmark for danskerne. Det er mere det, de har kørt på det nationale. Men den største barriere for at få dansk statsborgerskab for de fleste, det vil være sprogkravene. For hvis man ikke er født og vokset op i Danmark og går i dansk skole, jamen så er det svært at komme op på det niveau, som er til dansk sprog. Dansk prøve 3. Det svarer til 9. klasses niveau, og måske i virkeligheden lidt mere. Og udover det, så skal man også tage en eksamen, eller tage en prøve i, altså om det danske samfund, dansk samfund og kultur, ikke? Anne Nielsen, jeg har ladet mig fortælle, at dansk prøve 3 svarer til en studentereksamen. Det danske, man skulle kunne der. Ej, den svarer nok ikke helt til studentereksamen, men der er nogen, der siger, at den er sværere, at den reelt er sværere end 9. klasse eksamen. Vi snakker om kravene til dansk prøver. Det er jo alt sammen åbenbart et tydeligt tegn på, at en skærpelse, som at der er også nogle medborgerskabsprøver eller sådan noget. Ja, medborgerskabsprøven, det er den der, eller jeg tror, den hedder indfødsretsprøven. Den har de skifter lidt rundt på navnene med medborgerskab eller indfødsretsprøven. Men der er i hvert fald en prøve om det danske samfund og dansk kultur, som man også skal bestå. Og man kan sige, det antal spørgsmål, man skulle have rigtigt i den, det var også ligesom steget under Støjberg-regeringen. Og jeg tror ikke, der ændrede på det efter den socialdemokratiske regering kom til. Man skal have 32 af 40 rigtige. Ja. Så den er også blevet sværere, den prøve, fordi tidligere var der et mindre krav. Ja, fordi tidligere var det færre, man skulle have haft rigtige af dem. Ja, for selvom man har sagt, har en længerevarende teoretisk uddannelse, så får man ikke 40, i hvert fald. Det er svært at få 40. Så jeg tror, at mange indfødte vil falde for den prøve, men det kommer jeg an på en prøve. Man kan jo prøve at tage den. Den ligger jo inde på for eksempel Danmarks Radio og andres hjemmesider. Men den er lidt bedre i år. Der er stort set rimelige spørgsmål. Det er mere sværhedsgraden, det kan dreje sig om. Ja,
de spørgsmål, der har været i de forskellige gange, det har været meget forskellige spørgsmål, og også meget forskellige typer af spørgsmål, der har været. Og man kan også sige, er det rimeligt, at man kender alt til, hvornår Olsen-bandens film er kommet? Hvor dybt skal man være inde i dansk kultur og dansk historie for at gøre sig fortjent til at få dansk statsborgerskab? Så dengang de lavede en indfødsretsprøve, så prøvede vi i SOS Racisme det, at vi prøvede at lave, for ligesom at lave lidt grin, eller lave lidt parodi på det. Så lavede vi en prøve, som skulle vise, hvor meget kendte folk og politikerne til de lande, som vores indvandrere kom fra. Og der lavede vi nogle spørgsmål om noget om FN, og noget om menneskerettigheder, og noget om nogle bestemte lande osv., og nogle bestemte kulturer. Vi sendte dem til alle politikerne i Folketinget, men det var ikke ret mange, der svarede. Jeg tror kun, der var 4, der svarede på dem, og 2 af dem besvarede dem rigtig godt, og 2 af dem ikke særlig godt. Og så lagde vi dem ud forskellige steder og bad folk sende dem ind eller maile dem ind. Men vi fik aldrig sådan rigtig mange svar. Men der var i hvert fald mange ret elementære ting, som folk ikke vidste om andre lande og om skal vi sige, verdenshistorie og kulturhistorie og sådan noget. Vi prøvede for ligesom at lave lidt en parodi på det, fordi vi synes egentlig ikke, det var rimeligt at lave den der medborgerskabsprøve. Altså vi synes godt nok, det var måske rigtigt nok, at man skulle kunne vide noget om, hvornår kan man stemme til folketingsvalg, og måske hvor tit kan man stemme til kommunevalg og sådan nogle ting, og hvem har stemmeret og så videre. Men ellers synes vi egentlig ikke, at man behøvede at være så meget inde i det danske kultur og historie og samfundsfag og serier om Olsen-banden og Matador og hvornår Danmark havde vundet EM i fodbold og så videre. Man behøvede at kunne svare på for at blive dansk statsborger. Anne Nielsen, jeg kommer til at tænke på, at det her faktisk er en parallel til, hvad der skete efter den amerikanske borgerkrig, hvor jo man gav de sorte afroamerikanerne stemmeret. Der gjorde man jo det, at man stillede krav for, at de kunne få lov til at stemme, og de var så skrappe, at man efterhånden fik skubbe de allerfleste afrikanere ud af valgdeltagelsen. De mistede simpelthen deres stemmeret, fordi de ikke kunne svare på nogle meget skrappe spørgsmål, som var lavet til formål. Og det må være det samme, det her. Og det, man gjorde i USA, det tøver man jo ikke med at kalde racisme. Så hvad skal vi kalde det, man laver her i Danmark? Altså, jeg kan jo i hvert fald se, at de krav, der er til statsborgerskab i Danmark, der er lavet en undersøgelse fra nogen på, jeg tror det hedder Institut for Politik og Samfund på Aalborg Universitet, som har jævnført med forholdene i Sverige. Altså det er nemmere at blive svensk statsborger, og der hvor der især er stor forskel, det er, at sprogkravene i Sverige er ikke helt så store, ikke helt så voldsomme som i Danmark. Og også at man behøver ikke have været i Sverige i 9 år. Man vil gerne have, at folk bliver svenske statsborgere tidligere. Man vil gerne integrere dem i samfundet, ikke? Ja. Og i Danmark vil man gerne holde dem, eller man kan sige, der er politisk flertal i øjeblikket for at holde dem udenfor så meget som muligt. Ja. Frem for, og man begrunder det hele tiden ved, at man siger, jamen, vi kan ikke, antallet betyder noget, vi kan ikke have så mange fra en helt anderledes kultur, som ikke kender, eller som nogle gange siger man, som ikke respekterer det danske demokrati. Men i virkeligheden, så gør man det, at man lukker demokratiet i for dem. Ja, og diskriminerer, bryder menneskerettigheder. Diskriminerer på den måde, at det er meget vanskeligt. Altså man mindsker deres indflydelse, ikke? Man gør, at de ligesom ikke er med i demokratiet, så de ikke får indflydelse på det. Det er jo en meget grov
tilsidesættelse eller eksklusion af folk. Og på den ene side, så forlanger man og forventer af dem, at de skal være meget glade for at være i Danmark, og synes, at Danmark er et dejligt land og et velfærdssamfund, som vi alle nyder godt af, og så videre. Men på den anden side, så laver man i øjeblikket, så har man lavet jo, især siden 2015, der har man lavet rigtig meget diskriminerende lovgivning mod indvandrere og flygtninge. Som regel har man undtaget EU-landene, og som regel har man undtaget EØS-landene, altså Norge, Island og Liechtenstein. Det er jo simpelthen fordi, at man det strider mod EU, at man har undtaget dem. Det er jo ikke fordi, man har ønsket det. Det får ikke at få en dom for diskrimination ved EU-domstolen, ikke? At man ikke må diskriminere mod EU-borgere. Ja. Man har lavet en sammenlignende undersøgelse, hvor man har sendt spørgeskemaer ud til unge mellem 20 og 36 år. Og det har man gjort i Norge og i Sverige. Man har både fået svar fra indvandrere i landene, og også fra landenes egne statsborgere. Altså fra unge i de lande. Og det sværeste at få statsborgerskab i Danmark, og det nemmest at få i Sverige og Norge og sådan lidt imellem. Men hvad blev resultatet af den der undersøgelse? Ja, det blev sådan set, at de fleste unge, de mente sådan set, at man skulle stille nogle krav til nye statsborgere. Men at kravene skulle være lempeligere end dem, man har nu i Danmark, og de skulle være både rimelige, og de skulle også være nødvendige, kan man sige. Ikke? Altså for eksempel mener man, at i Danmark, at en ventetid på 5 år for at blive dansk statsborger kunne være realistisk, og at en enkelt eksamen i samfundsforståelse og en nem sprogprøve i dansk er en god idé. Ja, men man skal give nytilkommende chancen for at lære det, der er nødvendigt for at klare sig og deltage i demokrati i Danmark. Det er jo meget vigtigt. Hvis ikke man gør noget for det, så er det jo nemt at affeje den ved at lave en prøve, en skrap prøve. Det ved jeg ikke, om det er i orden. Det er et af kravene i Danmark. Og i Danmark har også længere krav til, hvor længe man skal arbejde inden op til, at man kan søge om dansk statsborgerskab, i forhold til, hvad kravene er i Sverige og i Norge. Så Danmark er ligesom har strengest krav, både med hensyn til sprog og også med hensyn til arbejde. Det, som de unge synes, det er, at man egentlig skal have nogle krav, som er realistiske, sådan så folk har en mulighed for at blive danske statsborgere. Hvad siger de så til et krav om, at de ikke har måttet være under forsørgelse af det offentlige? Altså, i hvert fald kun i kort tid. Det tror jeg ikke har været med. Det tror jeg ikke har været med i den undersøgelse. Det er i hvert fald ikke, eller jeg har ikke læst noget om det fra den undersøgelse i hvert fald. Det er kun resumé af undersøgelsen, jeg har læst. Jeg ved ikke, om de er lige så skrappe i forhold til, at man ikke må have været underlagt offentlig forsørgelse og så videre. Det ved jeg ikke, om de er lige så skrappe i Sverige og Norge. Sådan en ting som det med håndtrykket, det er jo sådan en speciel, og håndtryksceremonien eller grundlovsceremonien, det er jo sådan en speciel dansk ting. Og det er sådan et krav, man har lavet, fordi man gerne vil udelukke nogle af dem, som er mest ortodokse muslimer i nogle bestemte retninger, altså salafister for eksempel, ikke? Og det tænker jeg, det vil være uhørt i Sverige i hvert fald. Det tror jeg helt bestemt, det vil. Og det vil forsvinde af mindretal. Det er jo meget få, der vil blive udelukket af den grund. Men det er jo reelt diskrimination på grund af religion. At mænd ikke vil røre ved en kvinde, som ikke er lige præcis deres hustru eller i deres husstand, ikke? De ikke vil røre en af religiøse grunde, ikke? Ja, altså det kan man diskutere frem og tilbage. Men jeg synes, der er en anden ting, som jeg synes er nok så væsentligt, også set fra et ligebehandlingsperspektiv, socialt perspektiv, og det er,
at for mange år siden fik Søren Krarup fra Dansk Folkeparti igen at afskaffe, at man kunne give dispensationer i sprogundervisningen til folk, som led meget af trauma, altså udsat for diverse rædsler, tortur og sådan noget, og ikke kunne koncentrere sig så meget, at de kunne blive dygtige nok i dansk. De kunne ikke engang få dispensation. Den fik Søren Krarup afskaffet, og dengang begyndte glidebanen, og den er altså vokset drastisk siden da på alle de andre områder. Ja. Og det er sådan i forhold til at få dispensation fra sprogkravene på grund af en eller anden sygdom, at der skal være, man kan i nogle enkelte tilfælde, hvis man har PTSD, få det, men man skal først have gået til danskundervisning, og man skal også først have gået op til en dansk prøve og dumpet, for ligesom at vise, hvor umulig man er til det. Og der skal være en lægeerklæring, og i lægeerklæringen skal der også stå, om lægen mener, at man i løbet af 5 år måske alligevel vil kunne klare at koncentrere sig så meget til sådan en prøve som det her. Og det er jo sådan set lidt noget sludder, fordi det der er jo ikke rigtig nogen læge, der kan normalt, der kan. Det er en ting. Det er også deres menneskesyn, politikernes menneskesyn. Fordi hvis man opfatter dem som en borger, som skal have lov til at leve i Danmark, så skal man jo også give dem muligheder. Det drejer sig det samme for handicappet. Det, man sætter på den måde handicappet udenfor de handicappede, fysisk og psykisk handicappede, der er i forvejen nok som et lille mindretal at få nogle rettigheder og beskyttelse. Så det rammer jo også indfødte, de her ting. De bliver skuffet ud efterhånden på sammen. Ja, det gør det. Så det er ikke bare et spørgsmål om vi skal interessere os for de etniske minoriteter, folk, der kommer til Danmark udefra. Det er et spørgsmål om, hvordan vi har det for et samfund, vi ønsker. Ja, og jeg tænker, når folk ikke kan stemme til folketingsvalg, så kan det jo for mange partier betyde, at de siger, jamen, vi får ikke nogen stemmer. Vi får ikke nogen stemmer ved at sige, at flygtninge eller indvandrere skal have flere rettigheder, eller skal have bedre vilkår, eller ikke må diskrimineres, eller at vi vil have en mere effektiv lovgivning og mere effektiv indsats mod racisme. Det får vi ikke rigtig noget ud af, fordi de borgere, som det vil gavne, de kan jo alligevel ikke stemme på os. Så selvom vi fremsætter et eller andet lovforslag om det, så får vi ikke rigtig nogen stemmer ud af det. Hvor for eksempel der har været tradition for, at der har været nogle grupper, som for eksempel har taget bøndernes parti på mange år. Altså Venstre har for eksempel været kendt for ligesom at tage bøndernes parti på igennem mange år, ikke? I forhold til eller tage landbrugets parti, ikke? For eksempel i forhold til miljødiskussioner. Og her kan man sige, de partier, der tager det, jamen de tager det, men må så sige, at okay, at de 13%, som er udenlandsk herkomst i Danmark, jamen så er det faktisk kun 3,5%, der har stemmeret. Så 3,5 ud af de der 13%, ikke? Så de 9,5%, næsten 10%, de har ikke stemmeret, ikke? Så de får ikke rigtig så meget ud af at føre en indvandrervenlig politik, eller en politik, som respekterer flygtninges og indvandrers rettigheder og i det hele taget minoriteter, eller hvis man vil racialiserede personers rettigheder. Ja, det er så en ting, selvom jeg godt nok ikke vil stemme på et parti, der tænker på den måde. Jeg stemmer på et parti, der har nogle principper, nogle holdninger også. Altså, det er det drejer sig om. Men det, jeg synes måske endnu værre i den her forbindelse, det er, at de der 10%, som bliver sat udenfor,
Vi kan jo ikke stille noget krav til dem om, at de skal være solidariske med deres medborgere. Og for eksempel, nu er man nærmest lukket grænserne, vil ikke have kvoteflygtninge. Alle dem, der kommer fra Syrien og andre lande, som ved, hvilke vilkår det er, de må selvfølgelig synes, at deres medborgere, som ikke var så heldige fra deres hjemland, at de også skal have lov til at komme et sted hen, hvor de kan få lov til at leve. De kan ikke engang få lov til at give udtryk for deres ønske ved at stemme til Folketinget på et parti, som gerne vil lukke flere ind. I hvert fald de der kvoteflygtninge fra FN-lejre, som er godkendt, som man helt har lukket for af skam, Socialdemokraterne, vi siger til dem der, lad være med at tænke på, hvad der sker i Danmark, for det får I alligevel ingen indflydelse på, så vi gør dem jo faktisk til nogle analfabeter, altså som samfundsborgere, ved at fratage dem deres rettigheder. Altså jeg er interesseret i konsekvenserne af det her, og de er helt vanvittige. Vi kører i retning af at lære vores egen befolkning den rene racisme, og det fører jo, som vi ved, til fascisme. Selvom man helst ikke bruger det ord, fordi det skal altid konkretiseres, så er det for nemt. Og så snakker vi slet om Rasmus Paludan, som får lov at skabe ballade og konflikter, og er det en idiot, som lader sig provokere, så er det ham, som medierne og befolkningen falder over hver gang. Så Rasmus Paludan, han kommer sikkert snart i Folketinget, og han vil alle muslimer og ikke danskere smidt ud. Så vi er på vej imod fascisme, som jeg ser det. Ja, altså jeg synes også især de sidste 5-6 år, altså tonen har generelt blevet værre siden 1980. Altså i 1970'erne og 1980'erne, der synes jeg, der var, i hvert fald i starten af 80'erne, der synes jeg, der var faktisk en velvilje over for flygtninge og også til dels indvandrere. Der var i hvert fald en større tolerance, der var en større åbenhed, og der var ikke lige så meget racisme, som der er nu. Det var det ikke. Den er taget til. Det synes jeg bestemt, den er. Det kan man bare se i Folketinget, hvor de stemmer racistisk, hvor man fratager rettigheder fra nogle af borgerne. Ja, man fratager folk rettigheder, man indsætter opholdskrav, altså for ligesom et forsøg på ikke at diskriminere på en ulovlig måde, så prøver man at lave sådan nogle proxyer fra det, hvor man så både diskriminerer udenlandske statsborgere og også diskriminerer nogle danske statsborgere, som har boet i udlandet i nogle år. På den måde, man så ikke optjener den fulde folkepension for eksempel, fordi man tager efter, hvor mange år man har været i Danmark inden for en bestemt alder. Der har jo også været en lov, og den har kun været gældende i ganske kort tid, fordi den var umulig at administrere for fagforeningerne. Der har været en lov, hvor man skulle med optjeningskrav. Jeg har lige en ting mere at spørge efter. Nu laver jeg jo radio, og jeg har for nylig interviewet en flygtning, som er et mønster, et forbillede for integration. Fantastisk menneske. Men hun tør ikke sige noget om de her ting med diskrimination og hvad hun har oplevet, og hvad hun ved, andre har oplevet af racisme og den slags. Det tør hun ikke. Hun er bange for, hvad der vil ske. Så det fortæller jeg alt om, at når dem, som har ressourcerne og kunne tale de nye flygtninges sag og kunne argumentere imod de urimeligheder, når ikke de tør stå frem, så er vi altså på en. Så det var det her, det er politikerne simpelthen. De ved ikke, hvad det er, de laver i øjeblikket. Nej. Jeg har lige skrevet høringssvar på et lovforslag, som hed L 187,
Og der var der nogle indlæg fra Pernille Vermund fra Nye Borgerlige. Hun havde måske 11 indlæg eller 10 lige der omkring i løbet af den debat. Det var første behandlingen. Og i 5 af dem, der nævnte hun muslimer og kriminalitet sammen. Altså hun satte kriminalitet sammen med muslimske lande. At hvis folk kom fra muslimske lande, så mente hun, dem skulle man ikke have i Danmark. Altså fordi de lavede mere kriminalitet. Og så vidt jeg forstår, så har både Nye Borgerlige og Dansk Folkeparti, hvis de har haft nogle sager, som har været bragt for indfødsretsudvalget, hvor administrationen har måske har ment, der skulle gives dispensation for et eller andet, for eksempel med sygdom. Så hvis det har været fra muslimske lande, eller hvis de har syntes, at navnet lød som om han kom fra et muslimsk land, så har de typisk stemt nej til det. Og de siger også, at de vil stemme nej til, altså de stemte nej, mener jeg, til det lovforslag med alle dem, der opfyldte kravene til indfødsret, som var her i altså slutningen af december sidste år, var til afstemning. Og altså uanset hvad i forhold til det her lovforslag om, at man skal kunne lave grundlovsceremonier uden håndtryk for dem, der ville have fået et dansk statsborgerskab, hvis de havde været til grundlovsceremoni nu, ikke? Og givet hånden. Altså, de vil uanset hvad stemme nej. Og de vil gerne have, at folk bliver opgjort på, hvad for et land de er fra, og om de er muslimer eller ej. Og hvad for en religion de har. Ja, og Anne Nielsen. Ja. Jeg kan så fortælle, at den der kvinde, som er sagt et forbillede for alle andre med at integrere sig, et fantastisk menneske. Hun er muslim. Så havde det her været de lov, hvis de kommer til at gælde, så ville hun jo være udelukket. Ja. Der vil være mange gode folk, der vil være udelukket, hvis man udelukker folk fra en bestemt religion, ikke? For eksempel muslimer. Ja, men det er der jo heller ingen grund til. Ja, det er jo sådan en myte, det er en påstand af muslimer og kristne. Og så kan du sige, at i Danmark, så er der måske godt nok af de fleste kristne, men der er også mange, der egentlig ikke er særlig religiøse. Og det er lidt en myte, synes jeg, at folk ikke kan leve sammen, fordi nogen er religiøse, og nogen er ateister, og nogen er kristne, og nogen er muslimer, og nogen er jøder. Der er jo ikke noget objektivt til hinder for det. Ja, nej, det er en del af det, vi kalder kulturracisme eller nyracisme, at man siger, at folk er så kulturelt forskellige. Og i de folketingsdebatter, der har været, så har for eksempel Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige kørt meget på, at vi kan ikke have folk med de her fremmede kulturer, og de betragter kultur som noget statisk. Og det, der sker, det er jo, at uanset hvad, og uanset egentlig, hvad man vil, så smitter det nye lands kultur jo også af på en. Så der er rigtig mange ting, der ændrer sig i den befolkning, som indvandrede til Danmark for 40 år siden. Der er mange ting, der har ændret sig, og også mange af deres holdninger har jo også ændret sig. Jamen, sådan er det jo simpelthen, at national identitet og kultur, det er plastiske størrelser. Man påvirkes af sine omgivelser, og især af flertallet. Så må jeg godt sige, at der er en ting, vi ikke har været inde på. Det er, at under den sidste regering, eller altså under V-regeringen, der fik man et forslag igennem, sådan så udover fra de nordiske lande, så skulle man ikke kunne få dansk statsborgerskab ved erklæring, også selvom man var født i Danmark. Og det vil sige, dem, som er født i Danmark, eller som er indvandret til Danmark med deres forældre, ikke, som 2-årige eller 5-årige eller sådan noget, de kan ikke få dansk statsborgerskab, når de bliver 18 år. Ved erklæring bare. De skal igennem alle de her... de skal opfylde alle de her krav. Ja, de der studenter. Og det er urimeligt. Ja, det er studenter, nogle af dem, som garanterer måske kan meget mere end dem, der kræver, at de skal op til de prøver. Ja, så der er rigtig mange krav i det,
Og hvis man specielt tager den der med grundlovsceremonierne, altså der er kommet så meget bureaukratisk spin på det, så altså kommunerne skal ligesom rapportere, at den og den har været her til grundlovsceremonien den og den dag, og de har opsyn af en fra kommunen skrevet under på, at de vil overholde grundloven og dansk lovgivning og vise respekt for danske værdier osv. Og de har i øvrigt opført sig respektfuldt over for de danske repræsentanter også, ikke? Altså, på en eller anden måde, så virker det virker simpelthen bare for langt ude. Gebyret for at blive dansk statsborgerskab, det steg fra 1.200 kroner til 3.800 kroner, og de 2.600 kroner der, de gik på til at lave grundlovsceremonier for, plus alt det bureaukrati, der følger med det. 3.800? Hvis folk... Ja, 3.800 koster det at søge om dansk statsborgerskab, altså hvis man også skal til grundlovsceremoni, ja. Og der skal du tænke på, inden da, så har de jo søgt om midlertidig ophold og om permanent ophold flere gange, og det har også kostet penge. De har betalt en vis del af pengene, eller i hvert fald depositum til undervisning til dansk undervisning. De har betalt for at gå op til indfødsretsprøven og så videre. Ja. Så jeg synes det er ligesom på en eller anden måde, det er så lousy. Det er så lousy fra dansk side, synes jeg, at man ikke vil tage ordentligt imod de mennesker her. Og det er jo nogen, som har kæmpet i rigtig mange år for først at opfylde kravene til permanent ophold, og så til at få dansk statsborgerskab, og som har afholdt sig fra alt, der kunne have at gøre med kriminalitet, og har forsørget sig selv og har haft arbejde i mange år, og kan dansk på et flot niveau. Ikke? For latterligt. Altså, det er kun dem, der har muligheden jo, som har virkelig opført sig til UG. Så behandler dem fortsættende mistro, ja. Okay, Anne Nielsen, i din kronik skriver du også om et borgerforslag. Hvad går det ud på? Jamen, det går ud på, at uanset hvad, hvis man ikke har lavet alvorlig kriminalitet, så hvis man har boet i Danmark i mindst 10 år, så skal man kunne få dansk statsborgerskab. Og det skal man næsten kunne få automatisk ved erklæring. Og det synes jeg faktisk er en god idé, fordi jeg synes, det alt det andet der, det har været for meget, og det er ligesom det er løbet løbsk med de der krav. Og der er rigtig mange af dem, som for eksempel er indvandret for 30 eller 40 år siden, der aldrig nogensinde ville kunne bestå den her prøve i dansk 3. Og nu har de levet størstedelen af deres liv i Danmark. Og hvorfor skulle de ikke have lov at få stemmeret til folketingsvalg? Det kan jeg ikke forstå. Hvorfor skulle de ikke have lov at blive inddraget i demokratiet? Det fatter jeg ikke. Og så ved vi jo alle sammen, at man skal ind og skrive under med sin NemID, og man skal altså være dansk statsborger for at kunne skrive. Ja, for at skrive under. Og så fanger bordet igen de 10%, der ikke er dansk statsborgerskab. De kan ikke deltage i det, fordi de skubber ud af demokratiet. Det er et godt eksempel på, hvad det er, man gør her i Danmark. Man behandler jo folk som jøder, som man gjorde i 3. rige. Som ser det ud. Men hvordan bærer man sig af dem, der ikke har prøvet at stemme på et borgerforslag? Hvordan gør man det? Nå, men man kan bare gå ind på borgerforslag.dk, og det her borgerforslag, det blev lagt på for, det er desværre næsten allerede et halvt år siden. Så det ligger kun på indtil starten af juli måned. Jeg tror, det er indtil 4. juli. Jeg tror, det blev lagt på den 6. januar eller 7. januar, lige der omkring. Så man skal ligesom helt ned for enden af der, hvor der er borgerforslag, aktiv borgerforslag på, ikke? Og ellers så ligger der i den artikel på samme eksistens, så ligger der også et link til det. Så jeg vil egentlig også tro, at hvis man gik ind og søgte på borgerforslag og dansk statsborgerskab, eller automatisk
dansk statsborgerskab efter 10 år, så tror jeg også, man ville kunne finde det. Og alternativt kan man altså gå ind på sameksistens.dk og så søge på demokrati, og så kommer der sådan en artikel op med et mærkeligt billede, der delte de to på forsiden af artiklen, og det er altså den artikel, jeg har skrevet om det her med, at der næsten er 10%, der er holdt uden for demokratiet. Ja, jeg kan se, det står i din kronik, det udløber borgerforslaget, udløber den 4. juli, det vil sige, det er altså nu, at man skal skrive under. Skrive under, fordi der mangler en hel del stemmer endnu. Ja. Sidst jeg var inde, tror jeg, der var 30.000 der omkring. Er det 50.000, der skal til? Og der skal 50.000 til, for at der er nogle politikere, der skal fremsætte det. Men det skete jo, at i forbindelse med det forslag omkring børnene og Sjælsmark, der kom der lige pludselig en hel masse stemmer. Ja. Så det kom op over. Så altså, det kan være, det sker endnu. Jeg håber, det kan være, og man må meget gerne ligesom lægge link ud til det der borgerforslag, hvis man kan lægge det et sted på Facebook-side eller på en hjemmeside eller noget. Det må man meget gerne gøre. Jeg tror, at det var Martin Paludan, der havde lavet et eller andet provokation, som fik mange til at tage sig sammen og gå ind og støtte det der Sjælsmark-forslag. Og det samme kunne man så håbe sker igen. Nu har han lige provokeret i Gellerup, så vi må håbe. Vi må i hvert fald håbe på, at der kommer de der 50.000 stemmer, ikke? Og vi må egentlig også håbe på, at hele diskussionen om Black Lives Matter og racisme i USA, også for nogle af folketingsmedlemmerne og også for nogle journalister til at tænke sig om. Fordi jeg synes, der har været rigtig meget, som har rigtig meget journalistik om indvandrere og flygtninge og asylansøgere, og hvor vanskeligt det hele er, og alle problemerne. Yeah. Og egentlig rigtig lidt om racisme i Danmark. Og vi bliver nødt til at få øjnene op for det, og vi bliver også nødt til at have en ordentlig indsats mod racisme i Danmark nu, fordi den har vokset sig meget stor, meget voldsom, og den har fået næring, og den har fået og får næring fra Folketinget i øjeblikket. Ja, den der mønsterintegreret, jeg snakkede om før, hun var holdt op med at se dansk fjernsyn. Det kunne hun ikke klare så negativt, man fremstiller alle flygtninge og etniske minoriteter. Ja. Så medierne må også lige tage sig sammen. Og de 15.000, der var ikke, de er over 20.000, der har været de største demonstrationer i mange år. Det fortæller jo også, at der er racisme i Danmark. Der går ikke så mange ud, bare fordi der er racisme i USA. Nej. Men så mange tak, Anne Nielsen, for at du har skrevet den der kronik, så vi alle sammen kan blive lidt klogere og blive opmærksom på, hvad der foregår omkring ørerne på os. Også de velbjergede har jo det største ansvar for, at der sker noget. Ja. Også med rettighederne. Ja. Mere så mange tak. Ja, og tak fordi du ville interviewe mig. Tak. Ja, hej. Ja. Hermed slut på interviewet med Anne Nielsen fra SOS Racisme, som diskuterer, om Danmark er et demokrati med 10% sat uden for stemmeretten. Interviewet blev optaget den 12. juni 2020 med Arne Hansen som interviewer. Man kan gerne høre interviewet på podcast på netradioen flygtninge og fred.dk og søge på Er Danmark et demokrati? Man kan også høre podcasten på sin mobiltelefon podcast-app, og her skriver man bare flygtninge og fred. Eller man kan på samme måde søge på YouTube og finde Er Danmark et demokrati? Man er velkommen til at sende kommentarer til og forslag til udsendelsen
på mailadressen post@arnehansen.net eller på mobil 30 42 08 18.